Der kan jeg faktisk godt tænke mig, at I prøver at lave fyrtårnen. Kan I huske det? Så prøv at lave fyrtårnen. Hvad er det for nogen, vi bruger til det? Hvad er det, de hedder? Robotter. Ja, det er rigtigt, her robotter. Hvad er det, vi kalder de forskellige robotter? Hvad er det, vi kalder den der, den sorte? Kan du huske det? Kan du huske det, Nelly? Næsen. Næsen? Nej, kan du ikke se, hvad det er de to prikker der? Ja, det er øjnene. Ja, men den kan også lukke det. Hvad kan man? Den kan også lukke det. Ja, det er rigtigt. Oh, hvad har du lavet, Tristan? Et fyrtårn. Hvordan får du den til at bevæge sig? Det er fordi, man bare sætter dem for øjnene. Så kører den rundt. Det er bare fordi, der er sådan en her nedunder, som drejer rundt. Så, så drejer det rundt, og så holder man hånden her, og så drejer det rundt. Tristan, så kan du prøve at se, om du kan lave en bil. Kan du forklare, hvad du laver? Hvad skal man bruge for at lave en bil, Tristan? Hjul. Okay. Og hvad mere? Øjne. Øjne? Og der skal man også bruge batteriet også. Hvor er batteriet hen? Kan du lige pege på det en gang? Er det den blå der? Ja. Ja, det kan jeg godt se. Nu kører den. Men den kører først, når du siger, den skal køre, ikke? Smart. Er der nogen af jer, der kan huske Agnes? Kan du huske, hvordan her den gør? Kan du huske den, Nelly? Skifter rundt. Ja, den skifter rundt nemlig. Ja. Så Tristan, prøv lige at sætte den på bilen, og så se, hvad der sker, når den er på. Det er nu kører den helt af sig selv. Wow. Det vi gør med de her klodser, det er, at vi træner programmering faktisk. Programmering i børnehøjde, og det er rigtig godt for en hel masse ting, fordi det træner både børnenes problemløsningsevner, og det træner også deres samarbejdsevner. Og så er det også rigtig godt ting, når de skal i skole, hvor de arbejder med programmering med os. Så det her, det er programmering på børnehaven, hvor de kommer i skole, så får de programmering på skoleniveau, så der bliver bygget ovenpå. Så lige må de faktisk være forberedt til at komme i skole. Og så lærer de at tænke i problemløsninger, og de lærer at løse problemer. Og så er det også rigtig godt, fordi det er dejligt ustruktureret. Og det giver gode muligheder for inklusion, fordi alle børn kan være med. Tristan, kan jeg få dig til at prøve at tage alle klodserne, prøv at skille dem ad, dem her. Og så forklare mig, hvad der er forskellen på klodserne, kan du det? Ja. Hvis vi starter med den her, hvad er det for en? Batterier. Okay, hvad gør den? Kan du? Den får den til at køre. Det er rigtigt. Hvad er den her for en? Det er hjul. Så den kan køre? Og hvad er den sort for en? Den her? Det er øjne. Øjne, hvad betyder det? Den har jo ikke nogen øjne, har den der? Hvor? Ja. Men hvad kan den gøre? Hvad betyder det, at den har øjne? Det er så, man kan den lave til at køre. Så kan den mærke, så kan den forstå, hvad du gerne vil have den til at gøre, eller hvad? Ja. Ja. Hvad har du lavet med det? Fyrtårn. Du har lavet et fyrtårn. Og så er det også deres fantasi, der får frit løb. Hvor er der en lygte? Her er måske. Det her forsker en, som det ved det nat eller dag. Ja, så prøv at sætte dem på. Det er rigtig, den kan se, hvor der er mørkt og lyst. Og det virker også, som om de kan bruge hinanden, når de leger med de her. Det kan nemlig det også. Det er der, så sagde jeg samarbejdsevner med at spørge hinanden om hjælp os. Kom nu. Og de er rigtig gode til at bruge hinanden. Hvad tror du, der sker nu, Tristan? Prøv lige at se, hvor meget hjulene kører. Prøv at se her. Begge kører helt løs. De kører med sin vej.